fine indsats i debuten sidste weekend, og alt tyder på, at Laudrup er med, når de italienske mestre fra Milan på søndag løber på banen i Milano. Brian Laudrup er utvivlsom med, når Milan på søndag spiller sin første hjemmekamp på Giuseppe Meazza stadion i Milano mod Atalanta. Laudrup tryllede i debutkampen mod Genoa i søndags, blandt andet med denne smukke dribletur, der førte til kampens eneste mål, via Maldini til Massaro. Noget, der har givet danskerne et ekstra plus hos træner Capello. Det kan ikke ses, men Capello var imponeret. Laudrup invece mi ha chiesto il cambio perché non ce la faceva più. Ha giocato poche partite fino a questo momento a causa di un infortunio che l'aveva colpito. Det vigtigste er for mig nu at ligesom være med til at spille på, lad os sige, det bedste hold i Europa i dag og gøre nogle gode ting og selvfølgelig spille så godt som jeg kan. Det er jo ikke sådan, så der kun er to eller tre stjerner. Det er jo et stjernehold, og man må sige på den måde, at her har man sin, man har sin plads. Man har ligesom den her turnover-princip, at man er til at sidde udenfor for ligesom at samle kræfter igen, og når man så bliver kaldt ind igen, ja, så er det for at være afgørende. Og når man tænker på, at en klub som Milan har 80 kampe om året, så kan man godt forstå, at de har brug for alle de her spillere. De kan se, hvordan det går, Brian Laudrup og Milan i kamp mod Atalanta her på kanalen på søndag i Superliga-udsendelsen søndag aften. Normalt